Okay. Nej, jeg glimter. Ja, men vi kører lige nu, fordi det der, det glimt, det skal ikke være der. Og fik vi ordnet det der, men det var altså ikke lige det, vi skulle. Så vi samler noget træ. Jeg kan se, du allerede har lidt. Så ses vi. Okay, så fik vi hentet en del mere træ. Yep. Der. Hæ? Jeg ved ikke, hvorfor, men der er en lille smule mærkelig nu. Højere. Jamen, jeg kan ikke bygge højere. Du får med tre. Højere. Jamen, nu kan jeg ikke bygge højere. Bare en højere, end det, du lige har lavet. Jeg kan ikke bygge med det her. Oj, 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 oj. Jeg ved ikke lige, hvad du kan gav på den her lakken. Ja, der er så ikke nok træ her. Nej, men jeg har mere endnu. Bare kom herover og hente det. Eller... Kan du? Det skal jeg du. Det gjorde Au! Du bare ikke lige. Det er så sjovt. Det ser da bare faldet ud over kanten. Lul. Hvad var det? Nu kan jeg så ikke komme op. Kig nu efter, før du siger noget. Det passede godt. Ui, au. Hvad forsøgte du egentlig på? At hoppe hen efter det. Fordi, jeg vil sige, det failede ret grusomt. Nu lader du bare ud over kanten. Der er en måne deroppe. Den er højt op på himlen. Og der skal jeg ikke sætte en planke. Hvorfor tager jeg øksen? Jeg skal tage øksen. Hvorfor tager jeg hakken? Jeg kan ikke snakke. Jeg står her. Jeg har 10 tilbage. Yay! Det ser sjovt ud, gør det ikke? Det er sætning. Det er ikke engang det, Kudo! Du er da håbløs. Du er da håbløs, siden du er ved med det. Og en gang til. Jeg vil kunne. Var det det? Var det? Det tror jeg. Hvorfor sidder jeg egentlig dem der? De hører ikke til der. Jeg skal bruge nogle planker til at lave noget træ. Skal jeg bruge planker til at lave træ? Hæ? Jeg mener planker til at lave trapper. Ja, pølse. Ikke træ. Hvad så op med det der? Jeg kan godt lide at fail, det ved du godt. Okay, det der var i hvert fald at fail. Hvad for noget? Jeg kan ikke bygge mere. Du er god til at bygge, Søren. Jeg kan ikke engang finde ud af at sætte dem lige. Hey, jeg kunne sætte dem lige. Det ser da sjovt, at jeg bare kan kigge igennem det over den anden side. Men ja. Passer bedst. Passer bedst. Hop, har magt. Altså, Balin. Hvor? Jeg ved ikke, hvad tid jeg... Vi skal sove først. Ej, den vej vil jeg ikke falde ned. Lad nu være med det der! Jeg sagde, jeg ikke vil falde den vej ned. Og så gør du det. Nå. Nej, det var den anden vej. Udover kanten. Jump. Jeg har ikke engang haft jump på. Var det lige en Enderman? Ja, det var! Lad os se, hvad vi kan finde. Garanteret ovenpå. Var det lige en Enderman, vi lige hørte der? Ikke her. Hvor blev den af? Den er ikke heroppe. Vi ved, at vi hørte den, for vi hørte den begge to. Hvor blev du af, dumme? Hoppede den i vandet? Nej, så teleporter den så nok op igen. Wow, wow! Lad være med at falde ned, vil jeg så lige sige. Ih! Og så gør okay. Jeg det. Du sagde, jeg skulle lade være med at falde ned?
og hopper du i vandet i stedet for. Læge. Er den herinde? Jeg kan ikke engang stå. Hvorfor skulle den være i et rum, den ikke engang kan være i? Spørg mig ikke. Spørg dig. Spørg dig selv. Udgang. Det er ingen endermand. Ingen slendermand. Endermand. Hvad skal vi bruge en slendermand til? Ikke en skidestik af i hvert fald. Jeg løber. Temple One. Det er ikke lige fra endermand, men jeg har ikke lyst. Hvad har du ikke lyst til? At lave et kisterum? Nå. Nej, væk. Væk. Hæv op. Jeg er op. Hey, you cheat. Hvad? Kick, kom op. Nu er jeg over på væggen. Kan jeg det? Yeah. Ah! Jeg kan også hoppe over den. Det kunne jeg se. Jeg fløj nærmest. Der er kylling. Jeg kunne flyve. Ja. Kylling blinker. Nu gør den så ikke. Men jeg kunne flyve, Daniel. Ja, vel. Hvis kyllingen kommer under vandet, så forsvinder den på min skærm. Altså, hvor lang optagelse er det, du tager? Ja. Jeg har ikke lyst... Ah! Du har ikke mere liv til at gøre det der igen. Men midt du helt op? Nej, det gør du. Jeg tror lige, du overlever. Hvorfor bliver du egentlig ved? Fordi så er det der, jeg gør det igen. Jeg har brug for en økse. Hæ? Jeg har ikke nogen økse. Har du så ikke også brug for en? Du må lave en. Gider jeg ikke stå for. Du kedelig. Der ligger pinde. Dem har jeg da heller ikke taget. Gav det mening, jeg sagde. Dem har jeg da heller ikke taget. Hvorfor tager jeg her et hjernesvær? Den skal du nok ikke over, for du kan ikke smelte den om. Bare der var et eller andet med, at man kan smelte tingene om til deres ingot. Ja. Hvor procent skade de har, så de får ingot for det. Det er svært 50% skade, så er der kun én ingot tilbage og sådan noget. Hvorfor virker det ikke? Det ville da være nice. Så kan man rent faktisk bruge alle de guldsvær, man får. Ups, jeg skal ikke lave 16 svær. 16 svær? Nej tak. Ups! Du kan heller ikke lave 16 økser, altså. Jeg lavet 6 svær. Du skal ikke lave svær, jo. Det skal jeg da også bruge. Der er en begrænsning her. Det kan være, vi kommer til at bruge dem, men det tror jeg kommer til at tage lidt længere tid end bare lige. Prøv lige at kigge i kisten. Jeg går på træjagt. Op i træerne. Ja, du går på træjagt i træerne. Det er et stort træ, det der. Så står jeg næsten ikke engang. Øj! Godt, jeg ikke faldt derned. Hæ? Lige før jeg faldt ned på kanten og står på, og så er der en zombie, der bare begynder at brænde. Hjælp! Jeg gider det ikke. Jeg gider mig! Jeg står bare klog på den. Og der skete ikke. Skid, er det død? Og ja, det er nu en skov, det der. Jeg kan ikke komme igennem den. Hvor du? Gik du op i skoven? Det er ikke en sapling. Ja, du står der. du mener, der er tre lige nede under dig, der kan risikere at gro. Jeg vil gerne se, det skete bare lige. Fælde dig lige ind i. Fælde? Hæ? Fælde dig ind i. Hvorfor fælde mig ind i? Det ved jeg ikke, men... Mange fugler har vi. Nogen. Der er fugler jo alle de svære der. Det var ikke mig! Det var dem selv, der kom. De voksede selv. Så mange sorte skeletter har vi da heller ikke slået ned. Har vi jo slået nogen ned? Nej, vi har ikke fundet nogen, har vi. Jo, vi har der. Jo, vi har der fundet et par sorte. Hvor står jeg? Den vej gik du ikke så. Hvordan kom du derop?